Angående hunde. Hunde kan være ualmindeligt kloge. Ja, sommetider er de slet ikke til at blive klog på. Jeg kendte engang en hund, der var så klog, at den på egen hånd købte 3 store ejendomme på Østerbro, bare for at få lov til at rende rundt på sine egne trapper og bide folk i buksebenene. Senere solgte den ejendommene til en flok ulve, men så flyttede beboerne, flere af dem uden at sige op. Der var engang en kulravende sort pudel, der var så durkdreven, at når fruen skulle i byen, rullede den sig sammen og sprang op på knagen ved siden af pelskraven. Det var i hold 90'erne. Når så fruen havde sagt farvel til muffen, som hunden altså forinden havde lagt ind i sin kurv, gik hun ud og tog pelskraven på og stak hænderne ind i hunden. Det gik storartet. Hun opdagede aldrig fejltagelsen, før en dag hun sad i omnibussen, og muffen kom til at nyse. Og ja, det var dengang. Man gik rundt med muffe. Nu går man rundt med dårlig samvittighed. Der var også en mønne, der kunne gøre sig så tynd, at den sprang ud og ind gennem brevkassen, så ejeren måtte lave revnen i døren i størrelse med en 2 øre. Så postbudet måtte rive breve og aviser i små stykker for at få dem ned i kassen. Hunden blev senere solgt til en lærer på Lolland, der brugte den til piberenser. Ja, de kan sagtens ryste på hovedet og se tvivlende ud. Men hvad skal jeg, som har oplevet det alt sammen? Der var også engang en fox terrier, der hed Wilson. Det var en underlig hund. Det vil sige, den så ganske almindelig ud at se til og sådan, men når man kaldte på den, så løb den væk, og lod man være med at kalde på den, så løb den også væk. Den løb altid, også når den sov, og det stammede fra, at den engang i sit hjemland deltog i et væddeløb efter rotter. Wilson havde en ferm rotte lige foran snuden og benede af, så den selv troede, den havde 8 ben. Men pludselig forsvandt rotten i et hul i jorden. Wilson var i dette øjeblik i færd med at kigge efter sin sidemand, en russisk moppe, der kørte på tricykel. Så han lagde ikke mærke til, at rotten forsvandt, og blev derfor ved at løbe forbi dommeren og pressen, forbi fotograferne og publikum, og hele England igennem, ud på en damper, der lå for afgående. Der for han rundt, lige til damperen ankom til Jytteborg. Så tog han turen ned gennem Sverige og stak over med Helsingørfærgen og videre af Strandvejen her til byen. Det var det. Den løber endnu. Min fætter, der er australiener i Skælskør, siger, at Wilson har været mindst 70 gange gennem byen i år. Selvfølgelig er mange af de historier, der fortælles om kloge hunde, stærkt overdrevet. Men jeg har dog oplevet en, som jeg kan stå inde for. For en del år siden var jeg ansat som hornblæser ved de tyrkiske statsbaner. Jeg havde en hund, der hed Laura. Den havde den mærkelige idé, at den kun ville æde trekantede kiks. Så jeg måtte hver dag sidde i et par timer og lave en pakke Mariekiks om. Det er vanskeligere, end man tror. Den lod sig nemlig ikke snyde. Den gik meget nøje hver eneste kiks i efter. Og var der en, der ikke var helt trekantet, sprang den altid op og rev malerierne ned ad væggene, så jeg til sidst lod dem klistre fast. Om den var særlig klog, er jeg ikke helt klar over. Den var nærmest underlig. Den holdt meget af musik. En dag åd den hele partituret til Troubadouren. Så operaen måtte spille Store Bededagsaften med indlagt mavedans og kamp på krumsabler i pausen. Ved en fejltagelse kom den spillet en gang i avisen. Det blev forvekslet. Portrættet skulle have været af en minister ved navn Abdullah ikke mere. Han klagede til redaktøren, der var en gentleman og havde brødudsalg flere steder i byen. Han satte straks dagen efter her ikke mere spillet i avisen, men nu stod der nedenunder, at denne hund havde et noderne til bojarernes indtog. Så blev der krig. Redaktøren rev skægget af ministeren, der nu viste sig at være en kioskdame, som havde forladt sin plads i utide. Verden er fuld af den slags humbug, og det må man bøje sig for. Det bliver jo aldrig opdaget, før det endelig engang bliver opdaget. Det var en storartet hund. Det må man sige. Ikke særlig klog, men meget impulsiv. En gang tog den første præmie på en dueudstilling. Den tog nemlig den due, der havde fået første præmie. Den har de hørt før, ikke? Nå ja, det må da være det bedste bevis på, at den er sandfærdig. Nå, farvel her. Farvel.
og undskyld ulejligheden. Vi taler om vaner.